Julemandens elektriske katastrofe. Der var engang i den ellers så hyggelige Nordpol, at julemanden havde besluttet sig for at følge med tiden. Vi skal være grønne nisser. Grøn energi er fremtiden, havde han råbt med sin rungende stemme, mens han pegede på sin gamle, trofaste kæn. Rensdyrene så skeptiske til fra deres stald, mens nisserne klappede begejstret. Efter måneder med udvikling og testning af nissernes nyeste opfindelse stod julemandens splinternye elektriske kæn klar. Den var blank, moderne og havde knapper og skærme over det hele. Rensdyrene blev sendt på ferie og glædede sig til en afslappet jul uden slæb. Men da juleaften kom, begyndte problemerne. Først kunne julemanden ikke finde ud af, hvordan han skulle starte kænen. Hvor er nøglen, brølede han frustreret, mens nisseingeniøren Olaf sukkede, der er ingen nøgle, det er stemmestyret. Sig bare, ho ho ho, lad os køre. Efter adskillige forsøg og et par forkerte kommandoer, som fik kænen til at spille julesange i stedet for at starte, lykkedes det endelig at få den i gang. Men straks opstod der nye udfordringer. Kænen var programmeret til at undgå luftforurening og tog derfor kun grønne ruter. Det betød, at den nægtede at flyve over store byer. Vi kan ikke undgå hovedstaden. Halvdelen af gaverne skal derhen, råbte julemanden, mens kænen insisterede på at tage en omvej over Arktis. For at gøre det hele værre, var batteriet allerede halvt tomt, fordi nisserne havde glemt at oplade det helt. Midt i al forvirringen begyndte julemanden at savne sine rensdyr. Rudolf ville aldrig have nægtet at flyve over en by, mumlede han, mens han desperat prøvede at genberegne ruten. Da kænen pludselig løb tør for strøm midt over et øde område, blev julemanden tvunget til at lande. Han slog opgivende hænderne ud og råbte, nu er det nok. Send bud efter rensdyrene. Rensdyrene, der lå og slappede af med varme tæpper og peberkager, grinede lidt, da de hørte beskeden. Han kunne jo bare have spurgt os fra starten, sagde Rudolf med et glimt i øjet. Kort efter kom de stormende til undsætning, og med Rudolf i spidsen fløj de julemanden rundt i verden, som de altid havde gjort. Tilbage på Nordpolen blev den elektriske kæn parkeret for altid, og julemanden slog fast, man skal ikke reparere noget, der ikke er i stykker. Og nisserne, næste år bliver det min gamle kæn. Og sådan blev julen reddet igen, takket være rensdyrene og lidt gammeldags magi. Slut.